Book 2 3 Lærer at kende. Lærer at kende. Hej. Hej. God dag. God dag. Hvordan går det? Hvordan går det? Kommer du fra Europa? Kommer du fra Europa? Kommer du fra Amerika? Kommer du fra Amerika? Kommer du fra Asien? Kommer du fra Asien? Hvilket hotel bor du på? Hvilket hotel bor du på? Hvor længe har du været her? Hvor længe har du været her? Hvor længe bliver du? Hvor længe bliver du? Synes du godt om stedet? Synes du godt om stedet? Er du her på ferie? Er du her på ferie? Du er velkommen til at besøge mig. Du er velkommen til at besøge mig. Her er min adresse. Her er min adresse. Ses vi i morgen? Ses vi i morgen? Jeg har desværre allerede en aftale. Jeg har desværre allerede en aftale. Farvel. Farvel. På gensyn. På gensyn. Vi ses. Vi ses.